Velkommen til denne introduktion og vejledning i, hvorledes at man bruger overvågningssystemet fra Arbotel. Når man først har fået sat sine kameraer op i loftet, så monterer vi boksen her bagefter, hvor billederne bliver lagt på, og til boksen kan man med stor fordel sætte en skærm op, så man kan operere direkte fra boksen. Det giver det bedste resultat. Man kan også montere keyboard her og mus. Men man kan selvfølgelig også tilgå boksen fra sin computer, gå ind på en adresse og her se hvad der sker, men også lave et playback og lave almindelige indstillinger på systemet. Sidst, men selvfølgelig ikke mindst, kan man gå på via sin smartphone, og det er enten om det er en Android eller en iPhone. Så kan man gå på via det her program, som hedder IP Cam Pro, hedder det, og der kan man så se alle sine kameraer og klikke ind på et kamera og forstørre det og sætte lyd til, så man kan høre, hvad der sker, men også faktisk tale i en mikrofon, så det man siger kommer ud der, hvor kameraet er. Men det jeg skal vise her, det er, hvorledes at webdelen her fungerer indledningsvis. I har fået udleveret en adresse, i det her tilfælde er det den her adresse, som står her, og taster ind. Og når det er portnummer, så er det faktisk vigtigt, at man her i starten får tilføjet http:// sådan så man får den fuldstændige adresse, når man skal ind på sit anlæg. Angiv brugernavn og password selvfølgelig. Og der er kun valget mellem engelsk og kinesisk, så det vil nok for de fleste blive engelsk. Det første billede, man ser her, det er, at man kan se på det her testsystem, der er sat 3 kameraer op. Og den måde at få hurtigst gang i det på, det er faktisk ved at klikke hernede i hjørnet på den her, der bliver orange på kameraet, og så sætter man gang i alle 3, så man kan se, hvad der foregår. Det vil ofte ikke være formålstjenligt at starte meget mere end 3-4 kameraer, da det kan være svært at få transporteret alle de her billeder over nettet til en browser. Så derfor bør man, hvis man har 9-10 kameraer eller mere, klikke af, hvilke kameraer man vil se, f.eks. 4 stykker, og så se dem den vej. Jeg kan lige prøve at slukke her, fordi den anden måde, man kan starte kameraerne på, det er ved at bare at klikke her, sådan på kamera 1 og kamera 3 og så videre, hvad man nu gerne vil se på i det pågældende tilfælde. Men at starte så mange, som der fx er angivet her, eller 24 kameraer, det vil nok kun kunne lade sig gøre i meget få situationer. Live-viewet, der kan man, hvis man klikker her på, så er der en mulighed for, at man sætter en optagelse i gang. Der er mulighed for at tage et billede. Der er mulighed for at høre, hvad der sker. Her kan man høre, at det er serverrummet her på Pharmakon. Serveren, der står og kører. Og man kan også starte mikrofonen her, hvis man vil tale ud i rummet. Man kan sætte kameraet eller billedet op her i fuld skærm. Sådan, og jeg slukker lige for lyden igen. Sådan her. Det er det, man kan herinde fra LiveView. Det næste, man selvfølgelig kan være interesseret i, det er en playback-sekvens. Og der skal man så vælge kamera. Og nu kan jeg vælge fra i går. 22. Og så kan den lige forsvinde lidt den der search der. Det skal man være opmærksom på, at den kan komme nedenunder, så man ikke ser den. Men så må man lige trække ned her i baren. Og så klikke på search. Og i går, der kan vi se, at der har været 4 gange, hvor der har været gang i kameraet nede i kælderen. Så jeg trykker bare her på play. Og så går den hen til den første sekvens. Man kan se, at billedet her fra serverkælderen er oplyst med infrarødt lys. Og så der er altså faktisk totalt mørkt i det her rum. Men det er jo et udmærket billede, der er fremme. Nu kommer der så en ind og tænder det almindelige lys, og så går den over på farver. Om et øjeblik. Sådan her. Man har muligheden for at spole op her til 16 og en 8. del og en 4. del hastighed. Det gælder dog kun, hvis man kun har et kamera. Som det vel i og for sig er tydeligt nok her, så er den her kvalitet, man får ud den her vej, ikke storslået. Men man kan altså godt gå ind og spole frem og tilbage her. Igen, lidt bedre billede. Jeg kan lige sætte den på pause her. Sådan. Så det er ikke det allerbedste. Det bedste, man kan gøre, det er altså at sidde
på denne optageboksen med skærmen, og derfra aflæse de her hændelser, der måtte have været. Men man kan selvfølgelig ikke desto mindre optage en sekvens, startende for eksempel herfra kl. 11.51, sætte gang i afspilningen, og så kan man se heroppe, at tiden går. Og så kan man sige, jamen det var herfra, jeg gerne ville tage den her sekvens. Der var jeg jo, sådan. Og så klikker jeg her på, sådan. Og nu har jeg så en sekvens, der går fra 11.51.17 til 11.51.28. Og den kan jeg så downloade her på den her knap til min PC, den her sekvens, og aflevere den til politiet. I de her settings, der må man i hvert fald indledningsvis kunne se, om der er nogle kameraer, man har mistet forbindelsen til. Det er de 3 kameraer, jeg er sat op, og hvis kameraet ikke kører, så vil denne her jo være broken, denne her kæde. Det er nok det meste. Man kan gøre selvfølgelig også en status her, som kan være interessant at se. Her på systeminfo, hvad det er for en version, man kører på, og der er også den her QR-kode, som man faktisk kan scanne med sin telefon for eksempel, eller hvad man nu har at scanne med, og så kan man få direkte adgang til den selv samme side af det faktisk. På Network Info, der kan man se, hvor meget båndbredde der bliver brugt, hvis man er bekymret over det. Så hvis man lader den stå her, så vil man over tid kunne se, hvor meget båndbredde, der kan vi se her, hvor meget megabit her, der bliver sendt over nettet, nu når jeg sidder og kigger her. Det er så godt 1 megabit, jeg bruger her for øjeblikket. Der er også noget med ressourcer, hvordan går det med CPU'en, og hvordan går det med hukommelsen. Det vil ikke være noget, I normalt skal ind og kigge på, men hvis der er noget galt, så kan man selvfølgelig få et hurtigt overblik her. Her der er her så harddiskene. Jeg har 4 store harddiske i denne her model her. Det vil nok være lidt usædvanligt for en apotek at have, men her kan man se med de her 3 kameraer, så er der, jeg synes hernede, den skrev her time left to record 722 dage eller sådan noget lignende. For at kunne se kameraerne på sin smartphone, sin Android eller sin iPhone, skal man installere appen, der hedder IP Cam Viewer Pro, som jeg her har installeret. Jeg tror, den koster en 17 kroner eller sådan noget lignende. Jeg vil her åbne den. Og her igen har jeg så det samme billede over for vores køkken. Og jeg kan her igen starte højttaleren, så jeg kan høre, hvad der sker, og jeg kan starte mikrofonen, så jeg kan tale ud i den. Jeg kan vende min telefon om på langs, og så får jeg så et fuldskærmsbillede her fra køkkenet. Så tilbage her. Og jeg kan her i bunden skifte over til et af de andre billeder, og her er det så ned fra serverkælderen igen, eller her fra indkørslen. Herfra er der ikke mulighed for at afspille hændelser, så det er altså kun lige her og nu, man kan se, hvad der sker. For at få kameraet installeret, så sender jeg en fil i en mail, som man bare skal dobbeltklikke på, og så er ens kamera opsat, hvis man altså har installeret programmet IP Cam Viewer Pro. Man kan også sætte den op her, sådan der, så man har dem liggende sådan, og hvis man har flere, så kan man alle sammen lægge den. Og igen, så kan man selvfølgelig dobbeltklikke på det og få det op i fuld skærm og vende det rundt. Det er nok et program, man kan få meget glæde af. Her vist på en Sony Xperia telefon.